Vi oplever jo desværre igen krig i Europa. Det troede vi jo, da muren faldt og Sovjetunionen brød sammen, at nu ville freden komme til det europæiske kontinent, og vi ville ikke opleve mere krig her. Men det billede ændrede sig jo brat i 2014, hvor russerne annekterede Krim og startede en krig i det østlige Ukraine. Og kendskærningen er i dag, fra 2014 til i dag, så er der altså 11.000 mennesker, der er blevet dræbt i krig i Europa, i centrum af Europa. Og det har jo fået os alle sammen til at gentænke, jamen har vi været på den rigtige kurs? Fordi vi har jo dengang euforien omkring murens fald, da muren brød sammen, den eufori, at nu skulle vi samarbejde. Det fik jo et knæk i 2014, og derfor kan du jo se, at de forskellige lande rundt om Østersøen er begyndt at gentænke forsvarspolitikken.